og velkommen til endnu en video fra Level Up serien Og i dag der skal vi en hel masse fede ting Og faktisk så sagde jeg i de to sidste episoder At hvis den her video eller de to andre videoer kunne ramme 2000 likes Så ville jeg lave endnu en episode Og det gjorde de begge to, de ramte faktisk 3000 likes Så derfor så vil jeg spørge i den her episode Kan den her video ramme 3000 likes Så laver jeg episode 4 af Level Up serien. Fordi det ser i hvert fald ud som om, at de virkelig gerne vil se det. Men i dag, der skal vi simpelthen en hel masse fede ting. Og uheldigvis, så har jeg faktisk allerede optaget den her episode. Men ja, det der, der skete nogle tekniske ting, så den kunne jeg desværre ikke bruge. Der var noget med, hvad hedder det, det laggede sindssygt meget på øh, optagelsen. Det laggede ikke inde i mit spil, men det laggede sindssygt meget på optagelsen. Så jeg kunne ikke bruge den optagelse. Så derfor, så har jeg lavet en hel masse ting, som jeg nu vil gå igennem i dag. Så det ser ud som om, at jeg virkelig bare har siddet og lavet en hel masse off-cam. Det var faktisk on-cam. Det var faktisk på kamera. Men det er selvfølgelig uheldigt, at det selvfølgelig lige præcis ikke kom med. Men jeg kan bare gå igennem alle de ting, jeg har lavet. Vi lavede den her mob i sidste episode. Den er virkelig god. Prøv lige at se. Bum. Allerede level 4. Og så har jeg faktisk i mellem episoderne skaffet mig 45 af de her levels her. Og så spurgte jeg jer i sidste episode. Hvad vil I have, jeg skal bruge dem på? Skal jeg være en græsmand? Skal jeg være en fiskemand? En cookingmand? Skal jeg være en, der slår hårdt? En, der skyder hårdt? En, der har, øh, hvad her? En, der miner hurtigt? En, der sprinter hurtigt? Og det, I sagde, det var, I sagde, jeg skal være en, der slår mega hårdt. Så nu tænker jeg, at vi tager de her melee damage, og så opgraderer vi bare. Og hver gang vi opgraderer den, nu er den level 2, ikke? Hver gang vi opgraderer den, så får den et level... Eller så, får, så skader vi 10% mere. Så hvis jeg nu bare opgraderer den her med alle vores levels vi kan, level 6, level 7, level 8, nu koster det 10 levels hver gang, og vi har kun 4 her. Og husk, det koster 5 levels og at sætte en heroppe, så det koster faktisk 10 af dem her, 10 gange 5, det er 50. Det er 50 levels, det koster mig at opgradere den her en gang mere, det er altså mange levels. Men nu har vi altså opgraderet den her 8, det vil sige at vi burde skade teknisk set 80% mere. End hvad vi gjorde før Eller hvad vi gør uden den her opgradering Så det burde være virkelig, virkelig godt Men En anden ting Som jeg har Der I kan se Jeg har allerede fået en diamond pickaxe Og det var fordi At i sidste episode Som ikke kom ud <laughs> Som er en, en glemt episode Der fandt jeg diamonds Jeg fandt simpelthen diamonds Og det er ikke bare noget jeg siger jeg fandt diamonds Hehe heh. Nej helt seriøst Jeg fandt diamonds i sidste episode Men den kom aldrig ud Så jeg kan, jeg kan ikke bevise det på nogen måde Men helt seriøst I må tro mig Jeg fandt diamonds Jeg lavede den her diamond pickaxe Og jeg kunne faktisk heller ikke bruge Diamond PX'en, fordi man skal være på det, hvis jeg holder shift. Du skulle have mining level 16. Og hvis vi går ind her y, så har jeg lige opgraderet mining level 16. Den fik vi også i den episode, som ikke kommer ud. Det er selvfølgelig super duper men nu har vi bare, nu har vi den bare, ikke? Og så opgraderer jeg også den her, som gør, at vi, hvad hedder det, miner obsidian sindssygt hurtigt med en Diamond PX Altså, jeg skal, jeg skal lige prøve at vise jer det, for det er, altså, I tænker, oh, okay, sindssygt hurtigt, det er sindssygt hurtigt, det er ret sindssygt, det miner stort set lige så hurtigt med sten, okay, ikke lige så hurtigt, men det miner i hvert fald rigtig hurtigt, og det gjorde selvfølgelig, at vi selvfølgelig så kunne lave en portal til nether, som jeg så har gjort, der kan vi smutte ind lige om lidt, men jeg skal lige prøve at, prøve at vise jer, hvor sindssygt hurtigt den miner obsidian, okay, nu har jeg måske gejlet det lidt for meget op, det er ikke fordi, den miner sindssygt hurtigt, I skal bare forestille jer, hvor langsomt det egentlig går, med en helt normal, en helt normal diamond Pickaxe som ikke er enchanted. Åh, oh, hold med alle de her monster Kan i lige dø? Åh, oh, vi skader 80% mere, ikke? Så, åh, oh, kan i lige dø? Der, jeg føler faktisk godt, at man kan se, at man skader 80% mere uh, kan du lige dø? Åh, oh, to slag med den her, og faktisk, det er grund til, at jeg har det her iron -svær med sharpens to på, ikke? Det er simpelthen fordi, at det var bare et af, et af zombierne, der droppede det Åh, oh, hold um, så det er selvfølgelig uheldigt, og det som jeg synes, der er sejst, Det er at prøve at se, hvor mange hjerter jeg har jeg har to hele... Åh, oh, der gik min svær stykker. Okay, vi bruger en økse. Jeg har to hele rækker af hjerter. Og det er simpelthen fordi, at jeg kom op i level 34 i den episode, som I ikke kommer til at se. Og det gjorde jeg simpelthen fordi, at vi kom til nether, og vi minede så mange quartz. Jeg sagde til jer, at jeg ville gå på en quartz mining mission, og det gjorde jeg. Og jeg fik 34 levels. Og det gjorde, at jeg fik to hele rækker med hjerter. Den, er, den kom så aldrig ud den episode. Det har jeg sagt mange gange nu. Okay, i hvert fald. Vi prøver lige hurtigt her, og så prøver at se, hvor hurtigt vi mine obsidian. Er vi klar? Prøv lige at se, hvor hurtigt vi mine obsidian. Bum, og bum, og bum. Så hurtigt går det altså ikke. Jeg er ked af at sige det. Det kan godt være, at faktisk så i episoden, der, der, minede jeg lidt før, før at, at, jeg lavede den, hvad hedder det, tog den her opgradering på og efter. Men så hurtigt kan jeg da godt fortælle jer, jeg ved ikke om I selv ved det, men så hurtigt går det altså overhovedet ikke, når man miner obsidian. Så vi miner obsidian sindssygt hurtigt nu, fordi vi fik den her opgradering. Det er jeg altså rigtig, rigtig glad for. Men det jeg tænker, vi skal i den her episode, ikke? det er simpelthen, det vil så være noget, jeg skulle i næste episode. Men nu springer vi en episode over, så nu får I, I to i en, eller hvad, hvad man kalder det. Det er selvfølgelig også meget godt, ikke? Men det jeg tænker, vi skal nu ikke på at se her, det er simpelthen, hvis vi trykker Y her, ikke? så prøv at se her. Farming har vi 13, og Magic har vi 12 i. Og det har jeg, ikke, det har jeg også noget, jeg har gjort i sidste episode, øh, som ikke kom ud. Og hvis vi holder over den her, ikke? så står der planter rundt om spilleren gror hurtigere. Men den kan jeg altså først få, når jeg har Farming 16, kan I se, og Magic 16. Jeg har Farming 13 og Magic 12. Det vil sige, at jeg skal have fået de her to op i 16. Fordi så gror planterne rundt om mig hurtigere. Og ikke nok med det. Så hvis vi går ud her og trykker B og egentlig går ind i den her. Så er der en her, der hedder Green Thumb. Som gør, at planterne gror hurtigere rundt om mig. Så jeg tænker, hvis vi i dag fokuserer på og få virkelig mange green thumb ting Altså virkelig mange af de her Og virkelig mange af øh, hvad hedder det Eller ikke virkelig mange Men får den her opgradering Og får den der mega mange De der green thumb ting Så tænker jeg da Vi kunne blive plantemestrene Vi kunne få så mange planter Hvad hedder det Eller få så hurtige planter Fordi planter giver jo også XP Det er jo nemlig det der er det gode Det er derfor At det kunne være virkelig sindssygt At vi fik den Og så har jeg også lavet nogle flere kister Fordi vi har alt for mange ting her så vi lægger lige alt heroppe, og vi skal selvfølgelig lige have et svær Og vi kan ikke lade dem. vi har fået, vi fik 7 diamonds Og jeg har lavet 3 af dem om til en diamond px, og nu har jeg 4 tilbage Så dem gemmer vi her Men jeg tænker bare at vi laver et iron svær vi har ikke, jeg har faktisk taget alle drops Ned her Vi har vi har fået noget chain armor, som man faktisk ikke kan få Udover hvis det er man har, man får det fra et monster, så det er ret cool Vi kan jo faktisk bare tage det her iron svær lige nu det tænker jeg måske er fint nok. Så har vi det lige nu. Og så har jeg også udvidet farmen en lille smule. Jeg kan se, det er en, okay farm. Og dem får man jo også XP. Prøv at se her. Bum. Så får man XP hver eneste gang, vi, vi tager dem her. Så det tænker jeg, at det i hvert fald er det, vi skal gøre i den her episode. Um, og så har jeg også en hel masse brød, fordi prøv lige at se. Vi får alt muligt weed, som jeg har lavet om til brød, så det er virkelig godt. Men vi har altså to hele rækker hjerter. Det er altså for sindssygt, så mange hjerter, vi har. Vi kan faktisk lige lave at test. Øh, hvor, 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 hurtigt vi dræber monstre Fordi hvis vi har den her ikke? Det gode ved den her er jeg at Prøv jeg kan bare gå herhen Og så kan jeg klikke Decrease Og så mister jeg alt det her igen Men så får jeg til gengæld Alle mine levels tilbage Så jeg tænker, vi tester det lige Om vi faktisk er blevet stærkere Så det vi gør nu, ikke? Det er, at vi finder en zombie Vi finder en zombie herover, Der er en zombie Og så slår vi den med hånden og så ser vi hvor hurtigt vi, Eller hvor lang tid det tager at slå med hånden Og så bagefter så tager vi alle vores Det der at vi skader 80% mere på og så slår vi den med hånden igen, og så ser vi, hvor hurtigt det går. For så burde det jo gå hurtigere, ikke? Okay, så nu tænker jeg bare, at vi slår 1, 2, 19, 20, 21, 22, oh, 22, eller med dig, 22 slag tager det at dræbe en zombie med hånden, når vi ikke har opgraderet vores, hvad hedder det, vores svær ting til højt. Så hvis vi nu prøver at opgradere vores svær med alt det, for når I sagde nemlig, at jeg skulle opgradere svær, så nu har vi opgraderet den op til 8, og vi kan faktisk opgradere den to mere, men nu tager vi i hvert fald lige den her. Så nu slår vi det igen. 1, 2, og oh nej, 3, ah, okay. Det var ham uden sværet, og jeg er nået op på 3, så kan jeg lige holde nej, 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 creeper. Creeper, okay, vi har lidt problem lige nu. Der er, der er lidt mange monstre, vi er stadig nået til 3. Så vi prøver bare at fortsætte 1 eller 4, 5, 6 Okay, jeg tror ikke, jeg kan bruge den her uh, telling Fordi at um, den der witch Tror, jeg kaster nogle potions, der healer zombierne Lidt usikker Men derfor så tænker jeg ikke, at vi bruger den opgradering Eller vi bruger ikke den, uh, hvad hedder det um, Vi bruger ikke den telling Kan du stoppe din dum witch Det var da super duper irriterende Jeg kan allerede mærke nu med sværet faktisk Jeg slår meget hårdere Og dræber dem hurtigere Så jeg ved, at det går bedre Øh, uh, har jeg overhovedet angrebet af dig Jeg kan ikke bruge de her Okay Vi skal måske lige slappe lidt af lige nu Øhm um, Øhm um, Okay, det er, det er godt, Halvandet liv Ja, hvor meget, hvor langt har vi lige Okay, vi er ikke mere, vi har dog slående. Den dumme ting er død nu, det er godt, vi har også en enderpøl Okay, så hvis vi nu slår bare med den her Vi prøver at slå ham her 1, 2, 13 Pff, Nej, der kom en Der kom en helt sygt, jeg var nødt op til 13 Og så kom der et skelet og snipede min zombie Ej, det er super duper Kan jeg ikke få lov at lave en test i ro og fred Jeg har lige slået den 13 gange Med hånden, eller med pinden Okay, vi prøver igen, 1, 2, 9 10 11 12 Okay, vi skal ikke gælde 13 Come on Okay, 14 14 Vi skulle slå den 14 gange Det skulle vi ikke med den anden Det skulle vi slå den 21 gange Så den er da næsten dobbelt så god Og det giver jo god mening Fordi 80% mere i skade Det er næsten dobbelt Så det vil altså sige At lige nu Så skader vi meget mere På alle de her monstre Og nu vil jeg gerne væk herfra fordi jeg synes lige pludselig, det begynder at blive super ubehageligt, at der er så mange creepers og så mange monster over det hele. Men vi skader altså meget mere, har vi fundet ud af. Det er virkelig godt. Og vi har dobbelt hjerter. Ellers så havde vi da i hvert fald været død mange gange om igen. Fordi vi har, ja, vi har allerede mistet et helt række hjerter. Så vi ville teknisk set faktisk have været død. Så det er rigtig godt, at vi har flere hjerter. Men vi er lige smuttet i nether her. Og jeg har allerede grædt en lille vej ud. Og jeg har allerede mine ret mange af de her korter. men vi kan jo selvfølgelig altid bare fortsætte. Så nu tænker jeg egentlig igen, jeg går på endnu en quartz mining ekspedition Men den her gang der handler det altså ikke om At få en hel masse levels Fordi sidst øh, der handlede det om For mig at få en hel masse levels Så jeg fik alle de her hjerter her Det handler det ikke om lige nu Lige nu der tænker jeg at der miner jeg quartz øh, For at få XP selvfølgelig kun Jeg behøver ikke se quartzene Men kun sådan så at vi kan opgradere Farming og magic til 16 Jeg stopper ikke med min quartz Før vi har opgraderet de to til 16, begge to Så øh, det er simpelthen bare min opgave Men samtidig kan vi jo godt Bare begynde at mine og mine og mine Og så hvis det er at vi får flere hjerter Så klæder jeg ikke Men vi skal altså over 34 levels Fordi det var ved, ved, Da jeg kom i level 34 Så fik jeg mit sidste hjerte Der gjorde at vi fik to hele Så måske kan vi egentlig godt mine os over level 34 Lad os se på det Jeg begynder i hvert fald min mining expedition Lang tid, og vi er i level 37, næsten 38, får vi et hjerte. Vi fik et hjerte! Vi har nu tre linjer af hjerter. Altså ikke engang to linjer, nu har vi tre linjer af hjerter. Huha, okay, og nu bliver det jo bare sværere og sværere hver evig eneste gang, vi skal have endnu et hjerte. Åh oh, nej, jeg ved ikke engang, om jeg skal gøre det her, men det gode er jo selvfølgelig, at det er jo faktisk er lidt ligegyldigt, at vi gør det her, fordi at vi skal jo alligevel bruge alt XP'en på at få, øh, hvad hedder det, magic og farming op. Og heldigvis, som vi fandt ud af i sidste, den sidste rigtige episode, som faktisk kom ud, der fandt vi ud af, at det er jo faktisk lige meget, at jeg er level 38 nu, ikke? Og så står der, at jeg skal bruge 16 levels. Så tager den altså ikke 16 levels fra mig. Den tager det, der svarer til fra 0 til 16. Det vil sige, det er måske, den, jeg kommer sikkert kun i level 35 eller et eller andet. Fordi det tager virkelig lang tid at komme op hele vejen op til, øh, til, de levels. Så derfor så er det virkelig godt, at, øh, at de gør det på den måde. Og derfor så kan vi jo egentlig bare fortsætte med at gøre det på den her måde. Og jeg tænker da, altså jeg mener, vi kan da godt måske tage endnu et hjerte oveni. Ikke? Så vi kan godt få to ekstra hjerter. Og nu ser det ud som om, at det faktisk er hver fjerde, øh, hver fjerde hvad hedder det, level, at vi får et ekstra hjerte. Så derfor så tænker jeg, at øh, det er jo nok level 42, at vi får endnu et hjerte. Så jeg tænker godt, at vi lige kan smutte op i level 42. Men så heller ikke højere, fordi så synes jeg også godt nok, at jeg har farmet meget i den her episode. Men jeg tænker, at øh, level 42, det er nok der, vi stopper. Så får vi to ekstra hjerter. Okay, vi er næsten level 42 nu. Kan vi lige få to ekstra, eller et ekstra hjerter? Come on, og så stopper vi altså. Bum, vi er level 42 nu. Okay, og det vi gør med det samme, det er, at vi siger magic op til 13. Op til 14, op til 15 og op til 16. Og prøv lige at se. Nu er vi faktisk... Åh, oh, den her Magic Ting, den er altså blevet større. Kan I se, den der, den der Orb Ting er blevet større, ligesom den her Mining PX er blevet større. Det er ret cool, at de også sådan evolver på den her måde. Så nu er Magic i 16, og faktisk er vi stadig level 33. Det var det, jeg sagde med, at øh, det, går faktisk... Øh, det, det, er faktisk ikke så dumt, at vi gør det på den her måde. Men vi gør det nu 15 og 16. Nu har vi begge to i 16, og det vil altså sige, at nu kan vi opgradere Green Thumb. Der er også den her, den her, der skal man have 32 i farming Men den gør altså også, at vi, hvad hedder det, spi, vi spiser automatisk øhm, så vi behøver ikke engang at spise maden, det gør den automatisk Og så er der den her, som gør at der er en chance for, at vi får dobbelt øh, weed Hvilket er lidt ligegyldigt, fordi vi behøver ikke, weed er ikke det vi skal bruge, det er XP vi skal bruge Så derfor så tænker jeg, at vi tager green thumb, den der Bum, og nu er det faktisk det eneste vi skal, ikke? det er simpelthen, at vi skal have opgraderet den, den her green thumb Um, og vi kan faktisk allerede nu, vi har fire levels, ikke? vi kan faktisk allerede nu opgradere den en gang, opgradere den to gange, vi kan add uh, nogle levels til, opgradere den en gang mere, nu har jeg allerede opgraderet den fire gange, ikke? og uh, nu skal vi egentlig farme endnu mere, men den måde vi nu skal farme på, nu skal vi farme på en anden slags måde, nu skal vi ikke bare farme levels, nu skal vi gøre det at hver eneste gang vi kommer i level 5, som for eksempel lige om lidt, uh, Bum, sådan der, så skal vi add et level. Fordi ellers, så går det lidt til at spille vores levels. Fordi så bliver det sværere at få flere levels. Fordi den her, den anden mod har jo bare gjort det på en anden måde. Det er selvfølgelig også fint nok. Så nu, skal, hver gang vi kommer i level 5, så skal jeg altså bare opgradere sådan der. Bum, hele tiden. Og så til, indtil vi til sidst har... Okay, vi behøver nok ikke få den her op i fuldt. Men i hvert fald bare højt op i den her green thumb. Og så glæder jeg mig lidt til at komme tilbage igen. Og så se, øh, hvad hedder det, hvor, hvor hurtigt det egentlig går med at, og, øh, og, og gro de der crops. Om det, det er det værd. Fordi hvis det ikke er det værd, så det gode er, så kan vi jo altid bare tage de her green thumb væk. Og så kan vi måske putte resten ind i vores øh, skader, så vi skader mere igen. Hvis nu det ikke er det værd. Men jeg tror ret meget, det er det værd. Sådan der, bum, level 5. Og det fortsætter jeg egentlig bare med. Okay, nu har jeg virkelig farmet meget. Og vi har fået 20 levels her. Så jeg tænker, at hvis jeg gør sådan her. Bum. Bum. Det koster 6 nu. Det koster 6. Okay, vi kan faktisk godt lige det få en mere, fordi at vi har lige nu 5, Øh, de der levels herop, og det koster 6, så får vi den op til 8. Og hvor du hvad? Det tænker jeg er fint nok. Og så stopper vi for i dag. Så gider vi godt nok ikke mere. Eller jeg, jeg gør i hvert fald ikke. Jeg gider ikke mere. Vi skal bare lige at finde en mere. Sådan der. Den her. Bum. Sådan der. Add level. Og bum. Nu glæder jeg mig virkelig meget til at komme tilbage igen. Og heldigvis så har jeg faktisk taget et screenshot af koordinaterne. Så vi kan finde tilbage det den her vej. Det, eller det er den her vej, det er faktisk den helt modsatte vej. jeg skal lige prøve noget, ikke? I stedet for at gøre det her, kan jeg så egentlig ikke bare hoppe og dø, fordi jeg har jo keep inventory til, Hvis jeg nu bare gør sådan her, kan jeg egentlig ikke bare dø. Og så bare, hvis nu jeg dør, så kan jeg altid finde mine ting igen, fordi jeg har koordinaterne her. Men, jeg tror faktisk, at vi ikke mister vores ting. Nope, vi mister ikke vores ting, vi kommer bare tilbage. Det er måske en lille smule snyd, men... Jeg spurgte jeg faktisk også i sidste episode Øhm, om jeg skulle beholde, øh, hvad hedder det, keep inventory til. Og der sagde I alle sammen, at det synes I bare, at jeg skulle. Prøv at se, hvor mange kort vi har. Så jeg har beholdt keep inventory på, og det, er, det har jeg i jeres ord for, at det, eller nogle af jer nok. Måske nogen, der ikke vil, men jeg, de fleste af jer vil i hvert fald gerne. Okay, men nu tænker jeg, at nu, okay, vi sover lige hurtigt først. Og så tænker jeg, at nu skal vi ud til vores planter. Og så glæder jeg mig faktisk ret meget til lige at se, om de her planter her, de gror hurtigere, eller hvad der sker. Okay, så nu kan vi bare hen til planterne. Sådan her, vi står her. Og Åh oh, prøv at se. Ja Man kan da godt se at de hurtigt. hurtigere kan man ikke Åh oh, prøv at se der Hvis jeg stiller mig lige her i midten Går det hele ikke så meget hurtigere Jo oh. Jo oh, altså det går hurtigere Det vil jeg i hvert fald sige Der er den her øh, farming her Planter rundt om spilleren Gror hurtigere Ja Så altså, man kan godt se at det prøv at se man kan da godt se, at det faktisk går hurtigere. Det er ikke sådan, altså jeg troede lidt, at det ville være sådan noget super sindssygt meget hurtigere. Altså sådan helt sindssygt hurtigt. Det er det ikke, men det går da hurtigere. Det, det går hurtigere. Men det ved jeg... Jeg skal da først første sige allerede nu, at jeg ved da ikke helt, om det, at det er <laughs> altså, det værd. altså, den opgradering... Åh, oh, der mangler noget der. Det, det, kan jeg simpelthen ikke have. Jeg skal have, en, jeg skal have en H. Så det kan godt være, at vi faktisk lader være. Vi kan jo altid tage det tilbage igen, og det er det gode ved den her mod. Det er, at jeg bare kan sige, at alt det her, ikke? Decrease. Jeg kan altså decrease det hele her Og så sige nej tak Nu vil jeg ikke have den her Bum se nu har vi 0 i den der Se og nu går det egentlig stadig hurtigt egentlig Fordi nu prøver vi bare den anden opgradering øh, øh Ja Jo det går faktisk kan i se Jo, Det går faktisk også ret meget hurtigt Og så ved du hvad jeg tænker egentlig bare at Vi har den opgradering på Så gider vi altså ikke bruge den her opgradering Det tænker jeg er fint nok Den her gør vi for ekstra crops Det behøver vi heller ikke men skade mere. Det bliver et ja tak. Så nu er vi fuldt i, i milli damage. Nu skader vi altså 100% mere. Og vi kan også gøre den her. Så hvad hedder det på random tidspunkter. Så skader vi. Øh, randomly double damage output. Okay, så random tidspunkter, så critter vi Normalt skal man jo hoppe for Altså sådan, så skal man jo sådan hop og slå, hop og slå, for vi skader dobbelt så meget. Men med den opgradering, oh, med den opgradering så gør vi det bare på random tidspunkter. Ved jeg ikke helt om det er god. Den jeg egentlig gerne vil have, ikke? det er den her sprint speed, så vi løber hurtigere. Det tror jeg virkelig er noget jeg gerne vil have. Så prøver se nu. Ja, jeg synes faktisk vi løber allerede lidt hurtigere nu. Det gør vi. Så vil du hvad? Det kan være at det også er den vi skal have opgraderet ret meget, og nu er vores farm allerede ret meget ved at blive øh... Og gro. Men I må faktisk meget gerne skrive ned i kommentarerne, om I synes, at jeg skal blive ved med at, at, fokusere på at level op og sådan noget. Eller om I også synes, og jeg kan faktisk godt mærke, at jeg løber ret meget hurtigt lige nu. Men eller om I synes, at jeg skal begynde at bygge ting, for vi bor altså i et meget grimt lille bitte village hus der. Så hvis I synes, Åh oh, der er bogreoler herinde. Det er så godt, dem skal vi jo bruge til, hvis vi skal lave noget, hvis vi skal level op vores ting. Men hvis I synes, at jeg skal begynde at, hvad hedder det, at opgradere lidt vores, øhm, vores hus og sådan noget, eller om I stadig bare synes, at jeg skal fokus kun fokusere på, Og øh, hvad hedder det, at level ting op og gøre os total OP. Skriv lige ned i kommentaren om I synes, at jeg skal begynde at bygge ting også, eller om jeg bare skal fokusere på at level øh, mega meget op. Det ved jeg faktisk virkelig ikke, hvad, hvad I synes, så der vil jeg meget gerne lige skrive ned i kommentarerne. Men nu har vi 42 bøger, plus de faktisk også har øh, nogle diamonds og obsidian, så vi kan lave et enchanting table. Og det bliver godt, så hvis vi tager vores. Uh, det ligger, det ligger øverst her. Diamonds, obsidian. Så nu tror jeg, vi kan lave et enchanting table. Og så kan vi også lige uh, to. Sådan der. Ja tak. Og oh, nu har vi kun to diamonds tilbage. Åh oh, nej. Oh, nej, vi skal have fundet nogle flere diamonds. Det er helt sikkert. Det skal vi i hvert fald. Men inden vi lige gør det, så skal vi i hvert fald lige hurtigt have lavet et enchanting. Uh, eller en hel masse bookshelves. Jeg ved faktisk ikke engang, hvor mange vi skal bruge. Skal vi bruge 10, det skal vi nok Vi har 13 her, og præcis så i lige det Vi fik lige levels for at crafte ting Og det er simpelthen fordi, at jeg har, jeg har opgraderet den her Få XP fra at crafte Hvilket er meget mærkeligt At man overhovedet kan få XP for at crafte ting Men som i så Åh, vi skal også lige have nogle, øh, nogle flere øh, Noget mere mad, men som i så Så fik jeg simpelthen levels for at crafte ting Har vi mere, vi har noget weeding. Det tror jeg vi har, åh lad os lige prøve at tjekke Får vi levels, hvis vi crafter det her weed om til, øh, til brød Lad os lige prøve at teste her Er I klar? Vi har lige nu 0 levels og oh, nej no, der fik I ikke noget Okay så det er det måske kun nogle bestemte Former for øhm, For hvad hedder det Crafting ting Eller hvad det er Som giver det Det er også fair nok Det er også fair nok Okay så nu tænker jeg egentlig at Vi laver et rum Det kan nok være lige ved siden af den her øh, Den her ikke Så kan det måske være her Åh oh, nej måske ikke Nej ved du hvad, Vi gør det faktisk herovre Og så er det bare At placere en hel masse af De her bøger vi har nok ikke nok. Nej, det har vi ikke. Uh, sådan der. Men, hvor meget? Åh, oh, level 26. Det er stort set nok, er det ikke? Men jeg gider ikke lige opgradere den her. For det første. 26 levels. Uh, vi skal jo bruge levels på alt muligt andet. Så jeg ved ikke helt, om jeg har lyst. Men, for det andet. Så den her. Den er jo lige ved at gå i stykker. Så den kan vi heller ikke bruge. Men det er godt, at vi i hvert fald har en... Hvad hedder det? Vi har i hvert fald et sted, hvor vi kan gøre det. Og uh, og det er egentlig bare det vigtigste. Så kan vi altid fokusere på det i næste episode. Men i hvert fald, så tror jeg, at det bliver alt for den her video. Jeg håber virkelig, at I har nyt den. Hvis I har, må I da meget gerne smide like og subscribe til min kanal. Og så er der så gerne at sige ind, at vi ses i næste video. Ej.